Velkommen til Danmarks fedeste, bedste og ikke mindst mest geniale podcast om wrestling. Wrestleren og nørden. Og vi har jo rigtig meget glædet os til det her afsnit i dag, fordi det har jo en speciel plads i vores begges hjerte. Dansk wrestling. Og det forbund, vi skal snakke om i dag, det er den nyeste stjerne på den danske wrestling-himmel, Nordic Elite Wrestlings seneste show, Dominion. Men Kim, der er jo lidt om, at du har jo også en holdning lidt til, hvordan alle de her nye promotions, der opstår sådan af ilden. Hvad tænker du egentlig om Nordic Elite Wrestling? Jamen, jeg ved ikke, hvor meget det skal... Altså, jeg ved egentlig ikke, hvad min holdning er til Nordic Elite Wrestling. Altså, så længe de gør det godt, så kan man jo ikke sige så meget. Men altså, min holdning er jo, at fire forbund i Danmark jo er næsten tre for mange, var jeg lige ved at sige, ikke? Det kunne gøres på en smartere måde, end det bliver gjort lige nu. Men der er for meget ego, og for meget, du ved, folk vil ikke samarbejde, og bla bla bla. Så det er jo min holdning til det. Men altså, som jeg også snakkede jo med en IKEA ejer NEW, det var jo, men altså, man kan godt diskutere så meget, når man har haft tre udsolgte shows, så kører det jo fint. Nej, for de har jo uden tvivl gang i noget rigtig godt. Man kan sige, at et af styrkerne måske også ved Nordic Elite Wrestling er jo uden tvivl, at de går ikke ud med store armbevægelser og skal have fylde en sal med 500 mennesker. De starter stille og roligt i små på et meget lille sted, og man kan sige, at det er virkelig noget, der lugter langt væk af indie wrestling på den fede måde, hvis du spørger mig, i basement lige ved siden af Store Vega i København. Så det er jo en promotion, der hovedsageligt kommer til at operere i København og omegn. Men lad os nu komme tilbage til det hele handler om. Vi skal jo snakke om Nordic Elite Wrestlings seneste show, Dominion, som blev afholdt her i lørdags, hvor vi havde et matchcard, der var fyldt med kremen af, kan man sige, skandinaviske wrestling-talenter og en enkelt import fra England, men ham kommer vi lidt tilbage til senere. Men Kim, nu skal det jo ikke kun være mig, der sidder og snakker, men lad os tage den første kamp. Der har vi Alice Inc., The Swedish Dragon, mod Betty Rose, The Pin-Up Punisher. Er det nogen, du kender noget til overhovedet af de her to? Jamen altså, Betty Rose havde jo faktisk sin første kamp i Dansk Pro Wrestling i sin tid, da hun var med på vores træningslejr, Faker Bridge. Så i en lidt anden, en anden version af, hvordan hun ser nu, der var hun lidt, uden at kritisere, kan man godt sige, at hun var lidt kraftigere i det. Faktisk min smag er, for jeg kunne faktisk stadig lide den gamle version, fordi hun er faktisk sådan lidt en power kvinde. Men altså, hun er jo også model og alt muligt nu, så der passer hendes udseende jo nok lidt bedre, som det ser ud nu. Men meget populær i Sverige i hvert fald. Også København jo, fordi hun også har været med på Bodyslam mange gange, så vidt jeg ved. Og det samme med Alice Inc. Hun har så dog ikke været for dansk på wrestling og wrestling, men hende snakkede jeg faktisk med op i Stockholm nogle gange, inden hun startede med at wrestle. Okay, og så videre, spændende. Så hende kender jeg også godt. Ja. Så jeg kender dem begge to. Hvad var dit indtryk af Alice Inc. så? Jamen meget ydmyg og kom hen og sagde hej og spurgte til, om hun kunne komme. Altså, hun spurgte faktisk, om hun kunne over træne dengang. Så kan jeg ikke lige huske, du ved. Men jeg har ikke haft trænet hende. Jeg tror vel også egentlig eneste, jeg har haft alle dem der på det show her, tror jeg, mere eller mindre. Men det kunne jo måske også være til hendes fordel. Ja, men altså igen, så tror jeg bare, bare det her med, at hun er jo booket rigtig meget for tiden, ikke? Så hvornår har man også lige tid til at komme ud og træne, ikke? Altså det er jo nogle gange også svært at stå og tænke, når jeg skal ind og træne et eller andet sted, når man nu kan komme til et wrestling show i stedet for, så tror jeg, de fleste wrestlere, de vælger at komme hen og tage wrestling showet, ikke? Jo, det er jo et eller andet sted, klart. Det nok. Men en af de ting, som også jo har fortalt mig en del om, og vi har snakket om, det er jo det der, at man kommer ikke sovende til at blive en god wrestler. Det kræver benhårdt arbejde, og det kræver rigtig mange timer, både i ringen og træning af teknik. Det har vi jo set fra helt tilbage fra, som du også var inde på, Fake It og Break It. Men lad os nu komme tilbage til deres kamp. En af de ting, som vi vil prøve at
bygge den her gennemgang af, og analyse af kampene ved, det er, at vi snakker lidt til at starte med om selve det build-up til kampen. Altså, hvordan har de bygget kampen op? Hvordan har de fået skabt noget heat og opmærksomhed omkring kampen? Og så kommer vi ind på, og derefter så kommer vi til at snakke om selve kampen. Og noget, det kommer til at fylde lang tid. Vi prøver at gøre os kort i dag, og noget fylder lidt mindre tid. Fordi det der ligesom er en lille hale ved det her show i dag, det er, at Kim han befinder sig faktisk nede i Ungarn. Og han har en, kan man sige, en bagkant, der udløber om cirka 40 minutter. Så vi er under et pres, som vi ikke har været ved tidligere. Så lad os komme i gang med det hele handler om. Men hvis vi tager... Vi er nødt til at gøre det hver gang, så kan vi overholde tiderne. Ja, vi prøver i hvert fald. Men lad os tage det, hvis vi snakker lidt om det build-up, man kan tydeligt se her, at den her kamp bygger på en eller anden form for misundelse fra Betty Roses side, fordi hun havde jo lavet et opslag inden kampen omkring, der bare kæmpe præg af en form for misundelse over, at Alice Inc. havde været med i en musikvideo med det store danske band Fyr og Flamme. Og der kunne man se, der var ligesom bygget op til et eller andet her, der var et eller andet, der skulle afgøres, den der misundelse, fordi der er jo ingen tvivl om, at man kan se på sådan en som Betty Rose, hun kan godt lide at være i spotlightet, hun kan godt lide at være midtpunktet, hun kan godt lide at være centrum, og det følte hun lidt ligesom, at Alice Inc. var ved at stjæle fra hende i forhold til, til alt det, der skete her. Men det, der var interessant her, det er, at selve kampen, det var jo en kombination af den der meget fysik, som Betty Rose bød ind med her mod den meget tekniske, agile wrestling-stil, som Alice Inc. har. Hun er jo, der er jo ingen tvivl om, at hun har en baggrund, kan man se, i en eller anden form for martial arts. Og den her kamp, det var en kamp, der bølgede frem og tilbage, men en af de ting, jeg lagde mærke til ved kampen, det var den der måde, hvordan publikum reagerer i forhold til de to wrestlere. Publikum var faktisk lidt i tvivl om, på hvad for en side de ligesom skulle være med, fordi der var en del, der faktisk faldt for den der meget flamboyante stil, som Betty Rose kom ind med, og som hun også viste i ringen med, som sådan en rigtig pin-up girl. Men sådan, altså, jeg må indrømme, jeg har aldrig set Betty Rose som heel, jeg har aldrig kun set hende som face. Ja, men det tror, hun er heller ikke vant til at være heel, tror jeg. Nej, men jeg må også helt sikkert rose dem for det arbejde, de gjorde, fordi de var rigtig gode til under kampen, ligesom at, kan man sige, sørge for at sikre sig og tilpasse sig publikums reaktion. Så der kom nogle ting fra Betty Rose, som gjorde, at publikum ligesom vendte sig imod hende, og Alice Inc. kom over, og ligesom kom over, og publikum ligesom holdt med hende og købte ind på den, den historie, kampen ønskede at fortælle, ikke omkring det der misundelse med, at det var Betty Rose, der var heel, og Alice, der ligesom skulle være face. Og man kan, jeg tænker også, hvis du ser kampbilledet, ikke, så vil man jo, altså hvis man ikke kendte noget til nogen af dem, så vil jeg jo også tænke, at det var Alice Inc., der var heel, og Betty Rose, der var face. Ikke? Altså ved at se på dem, tænker jeg. Ja, jamen det er rigtigt. Så det kan jo godt være, at der har været nogen, der ikke har lige kendt nogen af dem, og måske ender til wrestling første gang, ikke? Og så holder de måske med Betty Rose, fordi de ikke helt ved. På det tidspunkt, hvis der også er den første kamp, hvem skal vi lige holde med? Ikke? Så det skal man altid være forberedt på i den første kamp. Ikke? Jo, præcis. Det er du fuldstændig ret i. Men jeg synes, det var et rigtig godt stykke arbejde af begge wrestler, ligesom at sørge for at få kalibreret den der reaktion fra publikum, så det ligesom passede til den historie, de ønskede at fortælle i kampen. Man kan sige, noget af det, som der var specielt ved det her, Alice Inc., hun er jo meget, hun bruger meget det martial arts, og de, kan man sige, hendes finisher, men hun var faktisk... Kampen endte med et form for, kan man kalde det, et missile dropkick, som det hedder, men det er et, hun har ikke helt fundet et navn til det endnu, men jeg tør godt at kaste mig lidt ud og kalde hendes nye finishing move The Dragon's Kiss of Death. Men så Alice Inc., hvis det er, at du mangler et navn til dit nye finishing move, så er det her med blevet fået et navn af wrestleren og nørden, som er klar til at hjælpe dig lidt på vej der. Så Kim, der er ikke... Det bliver ikke mig, der finder på noget navn, for jeg har aldrig haft et navn, som jeg ikke laver. Nej. Den kan vel bare hedde Sten, eller et eller andet, dit finishing move. Kan jamen altså, jeg kan gammel nok huske, hvad de rigtige navn er. Hvis folk begynder at kalde dem nogle andre ord, du ved, andre navn, så bliver man jo helt forvirret. Altså. Jeg prøvede engang at møde en tysker, du ved, så kom man og sagde, jeg laver en blablabla, og jeg kaldte det, jeg så godt, hvad fanden er det?
Så ved jeg, så sagde han, jamen det er en DVD-stemme. Hvorfor fanden siger du ikke bare det? Ja, der skulle da ikke være det der. Så sagde, jamen det er det, jeg kalder det. Så, hvor fanden skal jeg vide det fra, ikke? Altså, der skulle da ingen jordig chance for at vide. Nej, men Kim, det er jo også der, hvor man kan sige, at du ligesom også må prøve at vågne lidt op og komme ud i den virkelige verden med wrestling moves. Ja, det er der, hvor du viser, at du er nørden, og det er ikke rigtigt. Det er rigtigt. Det er lige præcis det. Det er nok derfor, at det er nok det, der ligesom kommer til udtryk der. Men en af de ting, der så skete efter kampen var færdig, så havde Eli Castle blev jo slemt skadet ved det seneste show efter en meget brutal nedslagning af The Demolition Man, Dan Evans, som betød, at han var meget handicappet i finalen omkring championship-bæltet. Men det viser så, at han efter meget hårdt arbejde med genoptræninger, at han faktisk var klar til en kamp allerede samme aften. Og der kaldte han altså ud mod management fra Nordic Elite Wrestling, og han bad dem om at finde modstander til ham, for han havde ikke tænkt sig at forlade showet på den. Så det var en meget fed måde ligesom at få, kan man sige, følge historien fra seneste show, og så føre den over i det her, og så ligesom at publikum fik en total reaktion, da han kom ind med en krave, og ligesom holdt der op, er han allerede klar igen? Så det synes jeg, det var en fed ting, ligesom at få den historie bygget videre, og se at, og han var, der fik han en super god reaktion fra publikum, og han var faktisk rigtig god på mikrofonen. Han skulle lige i gang, og han gik lige rundt lidt ind i ringen, men da han så ligesom fik snakket så varmt, der virkede han rigtig god. Han er en, man kan se publikum rigtig godt kan lide. Han har også udseende til det, og han er meget agil i sin wrestling-stil, men det kommer vi lidt ind på senere. Man kan sige, kamp nummer to så på kartet, det er jo en af mine personlige favoritter, må jeg ærligt indrømme. Gabriel Faust, The Antichrist Superstar, som han hedder, mod El Styggelse. Ja, og det der sådan er lidt typisk ved sådan en som Gabriel Fausts kampe, det er jo, der er jo sjældent noget, der bliver bygget op til noget. Men det føler jeg faktisk heller ikke rigtig er nødvendigt, fordi han er meget, meget intens, når han går i ringen, Gabriel Faust, som virkelig forstår at få en reaktion fra publikum. Og man kunne virkelig mærke, da han kom ind der, han kommer ind til en meget, meget dyster entrance music, som er... Så virkelig, hvor man bare sådan, nu kommer der altså noget her, der er slemt. Og det... Altså, jeg må indrømme, de gange jeg har set Gabriel Faust, Gabriel Faust, der synes jeg bare, at han kommer ind med noget maling af hovedet til noget, dyster musik, og så er det ligesom der, det ender, så wrestler han bare ligesom han gjorde før i tiden. Og der sagde jeg blandt andet til ham, jeg synes jo ikke, at han kører det gimmick ud, så det håber jeg i hvert fald, at han blev bedre til, for det synes jeg i hvert fald, at han manglede, da han startede med det gimmick. Jeg forstod det overhovedet ikke. Nej, men jeg synes, han har bygget på, fordi det er også en af de ting, hvor man kan sige, jeg lægger meget mærke til det der med, hvad gør de for ligesom at få understreget den gimmick, de har? Har de nogle moves, eller har de nogle ting, de gør, som ligesom understreger den der meget brutale, modbydelige stil? Man kan sige, han er jo en modbydelig type, og der har han et helt særligt move, som han laver hver gang, men det har en kæmpe stor effekt, hvor han får publikum til at være helt stille, og så laver han sådan en knæk, hvor han splitter fingrene ad på sine modstandere, og han er også begyndt at være mere brutal med at lade som om nogle gange han bider dem i fingrene, eller her. Nu vil jeg i hvert fald sige, at igen, så nu siger du, at han får publikum til at være helt stille, det synes jeg også, det var han rigtig god til, når han wrestlede, men det er selvfølgelig nok et andet publikum. Ja, det tror jeg, bare stille. Jeg tror, at det er. Der er de åbenbart bare stille. De er jo ikke vant til at se nogen, der ikke kommer ind i træsko. Ja. Der skulle du nok bare mere have Benny Træsko med, end så meget andet, ikke? Tror jeg mere. Der skulle du have bunderøven. Ja, jeg ved det ikke helt, men jeg tror, man skal lave lidt mere i Jylland. Der kan ikke bare, man maler sig i hovedet. Det ved jeg godt. Ja, men det er jo nok der igen, Kim, hvor vi ikke helt kan blive enige. Jeg kan jo godt lide sådan en type her. Han... har helt sikkert... Det er nok noget København og så jyde. Okay. Jeg har det jo sådan, at man skal kunne wrestle både i Jylland og København. Det hjælper ikke kun, man wrestler der, hvor man ved, at folk reagerer. For jeg ved også, hvis jeg tager til København, jamen, de kan nok reagere, fordi det er lige meget, hvad man gør, så reagerer de. Ja, jamen, det skal de nok. Det skal de nok. Og man... Jeg synes i hvert fald, at han er for mig en af dem, der virkelig kan komme til at... gør noget her i WWE. Ja, han er den bedste high flyer, hvis han vil, Danmark har. Han er dygtig. Han lavede jo også det sidste show, lavede han jo et
move fra 3 meters højt, hvor han kastede sig ned og lavede en crossbody på to af sine modstandere. Det var også super, super imponerende. Han har også haft en dygtig træner, har jeg hørt. Nå, okay. Jamen, jeg ved, er noget med, kan du hjælpe mig lidt her? Er det en, vi kender, Kim, eller hvad, hans træner? Jamen, han er jo fra Randers, så han er jo... Han er jo fra vores, da vi havde Renvisen træningssted, det er fra Randers, ja. Nå, jamen, jeg tænkte bare, da du sagde det der med, at med træner og sådan noget, kunne jeg godt blive lidt i tvivl om det havde noget med dig at gøre, nemlig. Jeg sådan lige kort... Ja, men der er jo kun en god træner i Danmark, det ved du jo godt. Nå, ja, jamen, det er ham, jeg snakker med, ikke? Er det ikke rigtigt? Jo, selvfølgelig. Åh, okay, fedt, Kim. Men lad os nu komme videre, fordi vi kan blive ved med det her pingpong, og det er jo det fede ved det her, synes jeg. Jeg nyder jo, når vi snakker sammen på den her måde, fordi nogle gange så bliver det dejligt seriøst, og andre gange så skal vi passe på, at vi ikke glider lidt ud af en tangent. Men kampen her, den bølgede lidt frem og tilbage, og en af de ting, som jeg synes faktisk var fedt ved El Styggelse, han kopierede et... gammel Rey Mysterio move, hvor han laver det der spark, hvor han glider rundt med ringen, hvert nu det hedder, Kim, det er move Rey. 619? Ja, 619, det lavede han på Gabriel Faust, det så sgu fedt ud. Ja, men hvis du kigger på El Styggelse, så vil jeg også tro, der er en del favoritwrestlere i Rey Mysterio hen i ham, ikke? Jo, det er ikke helt skudt ved siden af i forhold til hans, kan man sige, hans måde at komme ind på og udseende og størrelse og så videre. Han mangler nok lidt flere muskler i forhold til Mysterio, men det er han er ikke verdens største mand, det må man give ham. Ej. Men han har faktisk wrestlet rigtig mange år efterhånden, så han er ved at være det, man kan kalde ham helt rookie længere, man kan ikke helt kalde ham, du ved, super erfaren. Han ligger lige sådan lidt. Jamen, han har faktisk wrestlet rigtig mange år i El Styggelse. Jamen, jeg synes, han var en rigtig god... Der var en god dynamik mellem de to i kampen. Ja. Det var fedt, men... Men kamp, det er også... De ligner hinanden stilmæssigt, ikke? Ja. Så det er godt bud. Ja, det er rigtig godt bud. De passede godt sammen og var gode til, at han var ligesom fik... Altså, der var slet ikke nogen tvivl om, hvordan folk skulle reagere med de to. Den sad der lige skabet med det samme... og så videre, men... Ja, men igen, nu sidder jeg og kigger på kampbilledet, ikke? Så hvis man ser det, så man bliver ikke i tvivl om, hvem der er den gode, og hvem der er den onde, ikke? Og det er jo altid smart. Det er rigtig smart i den her. Det kan man ikke være i tvivl om, når Gabriel Faust er med. Og det endte jo med, kan man sige, nok et af de mest uhyggelige finishing moves, som jeg kender, der har... Ja, igen, nu ved jeg jo godt, at du sikkert begynder at krummer tær, men det hed en soul snatcher, som egentlig var en form for en Tombstone, det kender du, ved jeg, Kim. Der må du trods alt sige, det må få en klokke til at ringe. Tombstone kender jeg, ja. Ja. Og jeg tror, at NEW får svært ved i hvert fald at holde Gabriel Faust tilbage, fordi han har fået en rigtig god reaktion fra publikum. Han er der, han er meget intens, og ja, det bliver spændende i hvert fald at se hans vej op igennem rangen hos Nordic Elite Wrestling. Næste kamp, vi så har på kortet, det var så Eli Castle mod Hunyadi Tamas. Og det var, build-upen var meget simpel her. Det var jo udfordringen, som Eli Castle sendte ud, kan man sige, eller udfordrede en fra omklædningsrummet til at komme ud og give ham bank. Men det viser så, at... Nordic Elite Wrestling's management, de har fundet Hunyadi Tamas, som jo er kendt som en soldier of fortune. Og det her, det var jo en kamp mellem, kan man sige, to af de rising stars inden for Scandigraps, og de kender hinanden ganske godt, kunne man godt se. Det var en kamp mellem rå fysik i form af Tamas, og så var det Eli Castle, der med sine tekniske evner og fart, hvor man kan se, at Hunyadi Tamas ligesom forsøger at dominere kampen med sin hårde fysik og forsøger at tryne Eli Castle og forsøgt med sit finisher. De har trænet rigtig meget sammen i Randers også, så ja. De burde da kende hinanden bedre end de fleste i hvert fald, vil jeg sige. Jamen, der er et eller andet med det der Randers der, kan jeg høre. Du bliver ved med at vende tilbage til det. Der er et eller andet god træner derovre. Men ham må vi lige vende tilbage til på et tidspunkt. Det kunne være, at vi skulle forsøge at interviewe ham, hvis vi er så heldige at få ham i tale. Ja, jeg tror, han koster for meget til den her lille podcast. Ja, det er sgu nok rigtigt.
Vi må, ved du hvad, vi må simpelthen ud og forsøge at se, om vi kan, ikke kan finde nogle sponsorer. Ikke? Altså, det er der er ikke andet for. Det. Man kan sige, det jeg egentlig forsøgte at sige, det var, at han forsøgte med sin finisher en F5, men det lykkedes ikke helt. Og så i sidste ende, der kunne man ligesom se, at det pegede kun i en retning, og det var Eli Castle, der tog sejren med sin second road European uppercut. Og det var en kamp, hvor man kunne se, som jeg også var inde på tidligere, med rigtig, rigtig mange momentumskift. Frem og tilbage, frem og tilbage. Det var en super god kamp. Man kan virkelig se den der, der var en god kemi, og de fik kombineret den der fysiske råstyrke mod teknikken, kontrateknikken og farten. Så det var en rigtig, rigtig god kamp. Og så, kan man sige, så kom der en pause, og så skal vi ind til anden halvleg, eller anden runde af deres matchcard. Det var det nye opståede tag-team, Party of Power, bestående af Benny Bacchus og Viggen Thunderbolt mod de absolut bedste i form af Pete Phoenix og Lunico, som jo er to, du kender, der tidligere har båret flere bælter hos DPW. Det har de, ja. Eller, den ene har båret flere. Ja, det er rigtigt. Lunico har sådan været lidt med på slæb, ikke? Lidt med på slæb, det tror jeg ikke. Altså, hvis du spørger ham i forhold til det her, så er han jo den nye alfa af Nordic Elite Wrestling. Men man kan sige, at den her kamp er jo en rigtig god klassisk kamp, hvor man kan virkelig se, at der er nogle flere opslag i forhold på Facebook, hvor Benny Bacchus går ind og afbryder DAP, hvor de sidder på deres helt, kan man sige, klassiske DAP-måde, og Pete Phoenix jo, som er en Hellerup-dreng af Guds nåde, og Lunico, som ligesom er med der, ikke? Og der kan man sige, at det var jo, her er det jo, har vi jo den helt, helt klassiske setup. Vi har face tag teamet i form af Pop, og vi har heel tag teamet i form af de absolut bedste. Og det man kunne den bare... Den eneste, jeg kender her faktisk, det er faktisk den ene første, jeg har aldrig set ham bedst, det er Benny. Jeg har mødt ham nogle gange, og han har hilst på ham og alt det her, men jeg har aldrig set ham bedst, faktisk. Nej, Benny er jo det, man kalder en... lige nu er det jo sådan en... Man er jo helt ny. Ja, Jo. Altså, og han har i hvert fald en helt anderledes stil, og han er rigtig god til at få reaktion fra publikum sammen med Viggen, som... De to, det er et match made in heaven, kan man sige, fordi de supplerer hinanden super godt. Vi har den fysiske råstyrke, og så har vi den uprøvede nye wrestler i form af Benny Bacchus, som har fået en mentor i Viggen. Og man kan sige, den her fight har ligesom været bygget op gennem længere tid, hvor man kan se, at Benny har fået han har fået bank tidligere på showet, ikke? En af wrestlerne fra DAP, og der kan man sige, den her kamp var ligesom en match, var ligesom en kulmination på alt det spil, man kan sige, den storyline, der har kørt tidligere, i forhold til, hvor de ligesom har interageret, de har set, at Benny bare var et fjols, der ikke kunne wrestle, og så videre. Og der kunne du bare se der, da de kommer ind, Party of Power, hvordan publikum, de bare fuldstændig er med fra start, og står og råber, og hujer, og klapper, og er fuldstændig vilde. Og så da DAP kommer ind, bliver der råbt Hellerup svin efter Pete med det samme, så der er den der meget negative... Det må han være vant til efterhånden, for det råber de trods alt alle steder af ham. Ja, og det er jo helt fantastisk. Det virker jo hver gang med den der totale arrogance, han kommer ind med solbrillerne på, og ja, det synes jeg, det fungerer godt. Han er jo bare sig selv. Han er jo bare sig selv, jo. Jo, men det fungerer rigtig godt, fordi der kommer lige præcis den reaktion fra publikum, som der skal komme der. Og der kunne man også se, at inden de ligesom gik i gang med kampen, der stod de også og råbte POP, da de stod op i ringen og ligesom fik publikum med og bare råbte højt, og så kunne man se, så prøvede DAP og ligesom at efterligne den der, hvor der bare var, der blev buet af dem og råbte de mindre pæne ting, så det var super fedt at se den der helt klar igen, rigtig godt booket af NEW med, at du har den der helt klare opdeling af, hvem er hvad her. Ja. Altså, en wrestlingkamp bliver jo bare altså lige 10% bedre, hvis man, eller nok også mere end 10% bedre, hvis man helt klart ved, jamen, ham holder jeg med, og ham buer jeg, ikke? Og hvis alle så er enige, så bliver det rigtig godt, ikke? Det giver i hvert fald en bedre stemning, som regel.
Jo, men det gør det, det gør det. Og det var fedt at se, og det var en kamp, der bølgede lidt frem og tilbage, og man kan se, at Benny, han har jo den gimmick, hvor han har noget magisk pulver. Jeg skal lige love for, at han havde en kæmpe pose magisk pulver med den her gang, der kom i spil, som blev spredt ud over ringen, hvor der også på et tidspunkt var faktisk en sjov ting, hvor det var lidt ligesom om, at Viggen også fik noget af det og blev sådan lidt befippet, men der er jo bare én ting, og det er jo, at DAP, de vandt efter en, hvor de fik dommeren sådan på, kan man sige, interfered, og fik ham sådan ligesom til at koncentrere sig om noget over i modsatte ringhjørne, så han ligesom ikke kunne se, at de brugte et cheap shot på Benny Barkus, og så Pete, han ramte Benny med et superkick, helt klassisk superkick, som jo er den måde, han gør det på. Og så Lunico, han satte ligesom kronen på værket med et nyt move, som hedder et Alpha Knee. Og det var jo igen, kan man sige, her fik vi en heel sejr. Og det var en af de ting. Jeg kan slet ikke forestille mig, de to de sniger. Det ved jeg ikke lige, det må være noget helt nyt. Ja, men det er det. Det er desværre sådan lidt en gennemgående ting, de to. Man kan jo nogle gange, kan de vinde på fair vis? Kan de det? Jeg har i hvert fald aldrig set det. Nej, det er det. Det er det. Det kunne være, at vi skulle overveje at udfordre dem på et tidspunkt. Så de kunne få... Jeg vil sige, jeg kunne være for sammen, at udfordre dem lidt, vil jeg sige. Jamen, det kunne være, at de kunne få en af wrestlerne og nørden, så kunne jeg stå og flexe lidt ude i hjørnet, mens jeg regnede med, at du gav dem. Men, skulle du vist have taget noget af det der magisk pulver, hvor du snakker om? Ja, men det er selvfølgelig ringende om. Ja, jeg synes nu godt. Ja, der er en pæn... En muskler på vej på overarmene. Du bliver overrasket. Men som man kan sige, men det der ligesom også er den her kamp, det er, at der har kørt sådan en storyline med Lunico, udover at han mener, at han er Nordens alfa, så er der også, har han en hemmelig beundrer, som der er ikke rigtig nogen, der ved, hvem er endnu. Og det synes jeg er et rigtig fedt gimmick til selve det der med, at han kører. Det startede på det første. Jeg ved ikke helt, om det er en beundrer. Er det ikke noget med noget... der var pigtråd rundt om nogle roser, og jeg så et billede, han deroppe, hvor jeg tænkte, jeg vil ikke tage det som beundrer, men altså, det kan da godt være, nej, det. Men det, vi kan også kalde det en stalker, Kim. Det, vi må se, hvad det er. Det er nok mere, det er det. Jo, det er det nok, men det kan også kalde en, det kan godt kaldes en beundrer på nogle punkter, kan man sige, ikke? Og, men hvis vi lige hurtigt skal få rundt den her kamp af, der efter kampen, så får Lunico lige pludselig lyset går ud, og folk er sådan lidt småforvirrede, og så kommer der, så da lyset bliver tændt igen, og de får styr på det, jamen så ligger der den der buket roser, som du siger, med et lille brev til Lunico, og rundt om roserne er der så viklet pigtråd rundt omkring, så du har nok helt ret, det her, det ser ikke godt ud for Lunico, der er noget her, der er helt, helt galt, men... Sådan er det jo at være alfa og stå i rampelyset, så kan man nogle gange tiltrække de forkerte typer. Det bliver rigtig spændende at se, hvor man kan sige, det her det kommer til at ende henne. Det lyder ikke som en god beundrer i hvert fald. Nej, det er der ingen tvivl om. Altså, næste kamp på kortet, det var Saim, The Pakistani Powerhouse, mod The Fist of Fenrir, Lobo. Og det er jo en kamp, der virkelig har været bygget op til. Der er virkelig ondt blod mellem de her to. Der har været noget omkring, at Lobo har stjålet, Saims bandana, og han har vist manglende respekt over for ham i forhold til den måde, hvordan han med fejhed har fået ham fejt af, kan man sige, banen her. Og det var en virkelig en powerkamp uden lige mellem to kæmpe store wrestler, hvor der blev lavet flere body slams og virkelig kæmpet både indenfor, men også især uden for ringen. Og der det endte faktisk med, at det var en af de ting, der undrede mig lidt, fordi jeg havde egentlig troet, at vi nu skulle have set et punktum for den her feud mellem de to. Det endte faktisk med et dobbelt countout af dem begge to, fordi de skulle... Så det kan godt tyde på en kamp mere, mener du? Det kunne godt tyde på, at vi kommer til at se et punktum her, men det var også det var en super fed kamp, den var meget fysisk, og
der blev... Altså, jeg vil i hvert fald sige, at jeg har været meget imponeret over Sein de sidste par gange, jeg har set ham. Der har han gjort det rigtig, rigtig godt. Og jeg synes, at jeg er nok ved at have styr på hans gimmick. Det mangler sådan lidt i starten, synes jeg. Han skulle lige finde ud af, hvem han var og alt det her. Ikke? Så jeg tror, hvis Sein bliver ved, så er der en, så har han en god fremtid. Jamen, det tror jeg også. Altså, han er... Han har det der fysiske aspekt i sit spil, men samtidig også er han super god til at få publikum med, med hans gimmick med den der løvemedaljon og sådan noget. Det var, ja, det var fedt. Ja, ja. Men jeg det, så ham, han wrestlede for DBW over i Sky Horses. Ja. Der wrestlede ham også, fordi der havde han fået det her nye, hvad skal man sige, gear og tøj og løve og alt det her. Det er så rigtig fedt. Ja, det ser nemlig rigtig fedt ud. Og det, ja. Og det er dejligt, når nogen gider at gøre lidt ud af deres tøj og gimmick, ikke? Altså, det hjælper altså altid på det. Det er det, folk forventer også, når de skal se en wrestler. De forventer ikke bare en, der står i et par cowboybukser og med et par gummisko på, vel? Altså, de vil gerne se en, der forsøger at gøre lidt ud af det. Så får man også den der reaktion fra publikum meget nemmere, ikke? Og der kan man jo sige, nu var vi jo kort inde på dem før, men det er jo en af de ting, der er fede ved de absolut bedste, ikke? Pete Phoenix, Mr. Universe, hvor han har Mr. Universe bag på sin læderjakke, og Lunico har det samme, ikke? Så der er der jo også en del af det der, som er det fede ved deres gimmick, altså den der totale, ja. Lige præcis, det er ført igennem gimmicket, ikke? Altså, det betyder meget. For hvis folk skal leve sig lidt med i det, så skal det også, skal det også være lidt at leve sig ind i det. Fuldstændig. Og der kan man sige, efter kampen, så skete der jo det, at de fortsatte jo med at uddele slag frem og tilbage, frem og tilbage. Men på et tidspunkt, så får Lobo overtaget, og han fisker et bord frem, hvor man slet ikke er i tvivl om, at det er et, Saim skal smage lidt, kan man sige, træ, eller hvad det nu er. Men det der så var, det var, at der stod no respect på det bord, og det er jo ligesom, for ligesom at få bundet mere, kan man sige, kaste mere brænde på bål i forhold til den der kamp om respekt eller mangel på samme, der endte det jo så med, at Saim han fik et, kan man sige, et slam ned igennem bordet, ikke? Og det, så det smadrede, han lå der fuldstændig udkørt efter kampen. Altså, jeg synes jo i hvert fald, de to score var at lave tag team med hinanden i stedet for, altså, det er ret svært at vinde over, tror jeg. Ja, det kunne måske være noget på sigt i hvert fald, at man har virkelig, det kunne være et voldsomt tag team i hvert fald i nordisk wrestling. Men det vil selvfølgelig også betyde, at de skulle have respekt for hinanden, for ellers skulle det jo nok ikke. Nej, og der vil jeg nok se, der tror jeg, der er nogle kanter, der skal slibes af i forhold til det, hvis det er, at det overhovedet skal være muligt. Men man kan jo sige, vi ved jo også, at alt er muligt i wrestling. Der er set ting, der meget mere underlig, end at de to kunne finde sammen i et powerhouse tag team her. Så vi må se, hvad tiden bringer. Det kunne i hvert fald, det kunne være en opfordring herfra, fra wrestleren og nørden, at måske er det det nye tag team i nordisk wrestling. Saim, og jeg tænker på, at du nok kunne hjælpe med et mad, eller med et navn. Ja, men det kunne jeg sikkert godt finde på. Men lige nu er der ikke noget, der sådan lige er på tungen til at kunne komme med et par gyldne ord i den sammenhæng. Og nu skal vi så... Nej, dog ikke. Jeg ved det godt. Men vi må lade lytterne vente lidt i spænding, kan man sige. Og den sidste kamp, jo, som var main eventen, det var Dan Evans fra Liverpool, også bedre kendt som The Demolition Man, mod El Guapo Carlos Zamora, som jo er den regerende Nordic Elite Wrestling Champ. Og man kan sige, det her build-up, der var det jo Dan Evans, som udfordrede Carlos Zamora, fordi han ligesom følte fra semifinalerne, at han blev bestjålet af Eli Castle, som tog pladsen fra ham. Og det var en... Han har en meget intens udtryk, når han kommer på. Ham er, jeg synes, han er fantastisk voldsom, brutal i sit udtryk. Jeg er vild med Dan Evans. Og Mark, er det en, ja, du kender noget til? Ja, han er super dygtig. Jamen, han er jo en del af vores Dansk Pro Wrestling Tag Team Champions. Ja. Så det gør det i hvert fald. Så han der træner et år sammen med Zach Gibson på vores, faktisk jeg tror det var den sidste Faker Break, vi havde før corona. Okay. Der var han hjælpetræner, så
Så ja, så jeg vil da sige et eller andet sted, så er der hjulpet ham lidt i gang her med at få alle hans bookings i Skandinavien, fordi altså, det er jo ligesom det fake break, folk begynder at kende det til ham, og ja, han har været inde med til at træne Carlos, så ja. Så det kan være, at han har trænet ham lidt for godt, kan jeg ligesom fornemme. Ja, det tror jeg også, men det kommer vi til, og Carlos er jo også en, er det en, du også kender lidt til, Kim? Jamen igen, han kommer også med op for fake break, har været med på i hvert fald to eller tre af vores fake break træningslejre, så igen. Det samme med Lone på, det samme med Viken, altså de alle sammen kommer derfra. Betty Rose, de absolut bedste, altså alle kommer fra fake break på en eller anden. Ja, men det er på en eller anden vis. Så ja. Men, så det er ligesom der, de fleste, tror jeg, for at starte lidt af deres wrestling-karriere i dansk wrestling, det er jo ved at ligesom at være på den træningslejre. Jamen, der er noget med det der fake og break. Det kunne måske også være noget, vi kunne komme ind på en anden lejlighed. Men lad os nu komme op til selve det handler om. Det var jo en utrolig brutal kamp, den her. Den var jo alle steder, hvor den overhovedet kunne være, når det kommer til basement der, hvor man kan sige selve venue, hvor det foregik. De var udenfor i baggården. De var over ved merchandise-boden, og hvor det ellers foregik. Og man kan sige, det var jo en kamp, der på sin vis bølgede frem og tilbage. Men det var også en kamp, hvor man godt kunne se det stille og roligt, der fik Carlos arbejdet sig ind i kampen. Og det var som om han, og det var egentlig en af de ting, jeg var lidt over, at han sled simpelthen Dan Evans op. Jamen, Carlos er det, jeg kalder en slow starter. Ikke? Han skal jo helst næsten 20 minutter, inden han næsten er blevet varm. Nogle gange kan det selvfølgelig godt være en bagdel, men altså han er jo kendt for at have den her kondition og stamina, der simpelthen bare skyder hans modstander op. Ikke? Jo, så, det kunne du virkelig se i den her kamp. Det var men jeg vil også sige, at Dan Evansen, han er altså også kendt for noget i det samme, men jeg tvivler på, at der er ret mange, der kan følge med Carlos sådan rent kondi og træningsmæssigt, fordi der tror jeg, han er det klart den, der træner mest. Jamen, det kan du også se. Han er jo en, altså, uden at det lyder som om, at jeg kunne sidde med et man crush på ham, så har han jo en fantastisk krop, altså når du kigger på en wrestler, ikke? Den er fuldstændig skarpskåret. Der er ikke noget, der... Ja, men der er jo også en grund til, at han har fået en WWE tryout, ikke? Altså, det er jo sådan noget, de også går efter, ikke? Altså, hvis man ikke har looket, jamen, så kommer man nok heller ikke til at have det, jo. Nej, det er rigtigt. Det er rigtigt. Det er fuldstændig rigtigt. Så, men lad os komme tilbage til kampen, for vi har jo ikke så forfærdelig meget tid tilbage. Jamen, vi var i gang med at snakke om selve kampen og Carlos' fantastiske udholdenhed, når det kommer til wrestling. Men den her kamp, den foregik jo alle steder, men som sagt, så var Carlos en sled jo stille og roligt Dan Evans op. Men det, der var jo rigtig, rigtig interessant her, i forhold til Carlos, det var jo, han præsterede og, kan man sige, og viste et nyt finishing move. Altså, det var jo en kamp, der virkelig, hvor man kunne se, den bølgede frem og tilbage, og frem og tilbage, kan man sige. Men der var, altså, det var en, på nogle måder var det egentlig Carlos, der dominerer, kan man sige, og fik vist rigtig meget, hvad det er, han kan tilbyde. I forhold til den her del af wrestling, og det er det. Men jeg synes, det var et rigtig godt matchup, fordi vi fik fysikken, og vi fik teknik, som de begge to jo kan, og Dan Evans, som bare kommer ind og giver den fuldstændig gas og får publikum til virkelig at, kan man sige, hade sig. Jamen, han er super dygtig til det her. Altså, der kan man godt se, at Dan Evans, han wrestler hele tiden, ikke? Der er ikke nogen pauser for ham, det er der weekend, eller også mange hverdage, ikke? Altså, hvor han kører på. Han er rigtig dygtig, og Carlos, der får publikum med sig med det samme. Jamen, han er vel den lokale helt, kunne jeg næsten forestille mig, ikke det? Jo, det er han uden tvivl, og kommer ind i en landsholdstrøje, og en af de ting, der var rigtig, rigtig interessante, det var, der stod, og det var jo nok en hentydning til en wrestler, som vi begge to kender, Stone Cold Steve Austin. Han havde 316 bag på sin landsholdstrøje, så det var en lille shout-out til Austin i den sammenhæng. Så det var jo også, det var rigtig fedt, at han ligesom tog den del med, kan man sige.
Så det var en kamp, der bølgede frem og tilbage, men til sidst så valgte Carlos, ligesom han er jo kendt for at gå over fra at bruge, han har haft lidt det der Adam Cole-inspireret finishing move i form af The Boom, som Adam Cole er rigtig kendt for, men han er gået over til at bruge mere submissions her til de seneste par kampe, og den Det var da dejligt, fordi det bad jeg faktisk Carlos om helt tilbage, da han startede, da jeg prøvede at få en finisher, der er en submission, når du nu er MMA-kæmper og så videre, og det kan du få over. Ja, ja. Men det synes han ikke lige var ham, så det er da dejligt, at han endelig har taget det lidt til. Ja, det må man sige, han har, fordi du bliver nok endnu mere glad, når du så hører, hvad det er, finishing movet er. Det var jo en modificeret form for en guillotine, som har fået øgenavnet, efter jeg har foreslået ham, det tror jeg, han gik med på, at vi kalder det the Danish Guillotine, hvor han ligesom får sendt Dan Evans til de evige sovende marker, for en kort stund i hvert fald. Og det var, jeg synes, det var en rigtig god afslutning på sådan en meget fysisk brede kamp. Så jo, Carlsen har taget nogle af dine gode råd til sig, Kim. Men vi har jo ikke så forfærdeligt meget tid tilbage, og man kan sige, at den her kamp, den fik jo en, eller man kan sige, efterspillet til kampen, den fik jo en ret interessant indikation for, hvad vi kan vente os i fremtiden. Og det er et brutalt angreb fra Lunico på Carlos efter kampen. Helt klart. Men mødte de ikke i semifinalen også om bæltet? Jo. Eller er det bare mig, der ikke kan huske så godt? Jo, det gjorde de, og hvor Carlos vandt. Så ja. Der er noget virkelig ondt blod mellem de to. Og Lunico, efter han har fået slået Carlos ned, tager han bæltet op og ligesom indikerer, at nu er det altså mig, der er næst. Men man kan godt mærke, at der er flere. Du ved godt, hvad man siger i wrestling, ikke? Mm. Hvis du tager et bælte op, der ikke er dit, så vinder du det aldrig. Okay, så han har simpelthen fået bælteforbandelsen på sig nu. Ja. Det plejer man at sige, det skal man aldrig gøre. Nej, jamen det er jo nok nogen, der kunne lære noget af. Så skal man kun lave det der rundt om maven-tegn. Så det kan være, det er Eli Castle, der tager det i stedet for. Man skal ikke røve et billede, før det er en tegn. Okay. Okay, jamen det er jo sådan en opfordring i hvert fald, eller man kan sige. Vi må se, om Lunico kan så bryde forbandelsen. Men Kim, det bliver så spændende at se, ja. Nu er vi jo ved vejs ende. Vi er faktisk løbet tør for tid. Men, det er jo dejligt. Vi nåede det i det mindste. Ja, vi nåede det. Vi prøvede også. Vi var gode til at forsøge at begrænse, synes jeg faktisk. Det var en kæmpe ting. Men en sidste ting, jeg godt lige vil sige til alle vores fantastiske lytter derude. Tusind tak til alle jer, der lytter med. Det er fantastisk at mærke den opbakning, vi allerede kan se og høre, mærke fra alle jer. Men vi har også en lille opfordring til jer. Vi vil rigtig, rigtig gerne have, at I går ind enten på Apples podcast-app eller ind på Spotify og giver os en 5-stjernet anmeldelse, men også sørge for at abonnere på vores podcast og downloade den, så vi kan sørge for at få spredt al den her dejlige kærlighed, vi begge to har i form af wrestleren og nørden til wrestling. Så alle jer derude, tusind tak. Det var alt for den her gang, og vi prøver her hen over sommerferien at sørge for at have nogle emner klar, men det kommer I til at høre mere om. I kan rigtig godt glæde jer til de kommende afsnit. De bliver fantastisk fede.